Hosline Risør er et privatejet firma med ca. 330 ansatte. Vi bygger primært huse, parcelhuse, lejligheder på Sjælland. Altså hos Hosline Risør, der prøver vi på at passe på vores egne håndværkere. Og især inden for ergonomien er vi meget interesserede og har indført flere tekniske hjælpemidler, blandt andet exoskelettet. Jamen, vi har lige modtaget det nye 2.0 exoskelet i dag, og nu har jeg så gået med det gamle hele dagen. Og man kan godt mærke den nye indstilling med, at den er lidt mere komfortabel, og det føles som om, at nogle gange skal man lige gå sådan lidt, fordi man ved, at man har et exoskelet på, men den her, den virker som om, den bare følger kroppens naturlige gang. Og så er der kommet noget nyt med nakken. Nu går jeg jo med hovedet opad hele dagen, så det kan man også godt mærke i nakken. Og nu er der så kommet sådan en nakkestøtte på den nye. Den glæder jeg mig til at prøve. Fik vi jo at vide af vores Hilti-konsulent, at der var mulighed for at prøve et exoskelet. Og det sagde vi ja til, og de var så flinke, så de tog ud og instruerede hver enkelt faggruppe, som skulle prøve det. Og jeg satte de fleste af vores arbejdsmiljørepræsentanter til at afprøve det. Og ud på den konklusion, hvad deres holdning var, jamen så kom det op til direktionsniveau, og så blev besluttet, at vi ville tilbyde det til dem, som havde mest gavn af det. Derudover så købte vi x antal stykker til vores hovedlager, hvor alle kan gå ned og låne det, et exoskelet. Vi to, der monterer lofter, og det er så mig, der monterer lofterne og skruer, og min makker han skærer. Så det er jo mig, der normalt har det der. Også når man skruer så mange skruer i løbet af en dag, det er jo gerne mellem 4.000 og 8.000 skruer. Det kan man altså godt mærke i skulderen, og det er exoskelettet så hjulpet med. Ergonomien er jo blevet meget vigtig, ikke? For at vi skal være længere på arbejdsmarkedet, og derfor skal vi finde tekniske hjælpemidler til mange ting.